goddag. Den 5. juni 2019 på onsdag skal vi ned og stemme til folketingsvalget. Jo, vi skal! Og jeg ved godt, du sidder og tænker, men Michael, sagde du ikke, at Europaparlamentsvalget var det vigtige, hvis jeg skulle vælge to valg og bla bla bla, og nu er jeg helt øm i fuserne. Det er teknisk set rigtigt nok. Men EU fungerer jo sådan her, at alt det politik, som europaparlamentarikerne, dem vi lige har stemt derned, vedtager, det skal jo også igennem ministerrådene. Og i ministerrådene, der sidder ministerne for de forskellige områder for de forskellige lande. Så nu skal vi beslutte, hvem de ministre for Danmark skal være. Du må ikke sige det til nogen, men folketingsvalget, det er faktisk også primært et EU-valg. Og det bliver et sindssygt spændende valg den her gang. Den her gang bliver det altså oprigtigt spændende jo. Aldrig har sandsynligheden for, at så mange kæmpe store spadere kommer i Folketinget, været så stor. Altså, freakshowet er jo totalt. Det er bare Riskær og Paludan og Vermund og Kristendemokraterne og Anders Samuelsen. Og man sidder jo helt og savner Tom Gillesberg fra Schiller Instituttet. Hvorfor fanden kan han ikke blive valgt ind, hvis alle de andre freaks kan? Han har de fedeste slogan. Han har en plakat her i København, hvor der bare står Helium 3 fra månen til jorden til ubegrænset fusionsenergi. Hvis ikke det er det fedeste valgslogan, jeg nogensinde har hørt, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Der er lavet en måling, der viser, at hvis det kun var unge mennesker mellem 18 og 24 år, der måtte stemme til folketingsvalget, så ville Alternativet få 19 mandater i Folketinget. Til gengæld ville Stram Kurs så få 11 mandater, så jeg ved ikke helt, hvad vi kan bruge det til. Der er lavet en anden måling i starten af maj, der var fordelt på køn, og den viser, at hvis det kun var kvinder, der måtte stemme, så ville Nye Borgerlige og Stram Kurs tilsammen få 0 mandater. Hvis det kun var mændene, der måtte stemme, så ville Stram Kurs og Nye Borgerlige tilsammen få over 10 mandater. Så vi kan altså konkludere, at unge mænd mellem 18 og 24, de skal blive derhjemme og hive sig selv i tidsmænden. Jeg tror i virkeligheden, den bedste analyse af det kommende valg kom lidt uforvarende fra Pia Kærsgaard, da hun i sin nederlagstale ved Europaparlamentsvalget sagde noget af, at det er nok også alle de klimatossers skyld. Det var et smukt, smukt øjeblik, hvor Pia Kærsgaard bare stod nede i et dybe, dybe hul, de havde grædet for sig selv og råbte op, hey, er der nogen, der har en pistol, greb den og skød sig selv i foden. Det var egentlig mærkeligt, at Pia Kærsgaard fik mest røg, fordi Kristian Thulesen Dahl har direkte adspurgt af Kåre Kvist på DR udtalt, flygtningepolitik er vigtigere end klimapolitik. Det er jo det samme, din fucking spademand. Det er jo det samme, hvis du ikke vil have, at folk de flygter herop, så skal du sørge for, at der ikke kommer så mange tornadoer og tørke og fucking tsunamier nede i Afrika. Det tror jeg selv, de fleste Dansk Folkeparti-vælgere har fattet efterhånden. Det er det samme. At stemme grønt i dag har ikke noget med at stemme blåt eller rødt. Please, kom nu. For helvede, lav det nu til et grønt valg den her gang. Og prøv at, det er jo helt op til den enkelte og vurdere, hvilken statsministerkandidat de tror kan trækkes mest i en grøn retning. Men pointen er, at de skal trækkes af nogen. Fordi, prøv her, ingen af de store partier har en klimaplan. Ingen af dem. Du ved, Socialdemokratiet har kastet millioner og millioner kroner efter at få McKinsey til at gennemregne alle deres lovforslag. De har ikke brugt én fucking krone på at lave en klimaplan. Af alle de ustyrlige mange penge, Venstre kaster efter reklamer i det danske land lige i øjeblikket, så er der to af plakaterne, hvor der står noget med elbusser i 2030. Og det er jo nu gætter jeg bare lige. De af jer, der ser det her, der ikke bor i København, har formentlig ikke set de reklamer, for de tror kun, at det er folk i storbyerne, der går op i, at polerne ikke smelter. Og Dansk Folkeparti, altså det tætteste, de kommer på noget med miljø, det er jo at hænge deres plakater op i et fucking træ. Og prøv at høre, der er jo tusind forskellige løsningsforslag på klimaproblematikken og hvordan vi nedbringer vores CO2. Nogle af forslagene kan du lide, nogle af forslagene kan du ikke lide, og vi er alle sammen uenige om, hvad vil være smartest, og hvad kan bedst betale sig, og forskere siger ting, og det er helt forvirrende det hele. Men vil du ikke godt please stemme på nogen, der har tænkt sig at gøre et eller andet? Nogen, der gør noget. Altså for eksempel, lad os tage de der liberale alliancetyper, som er sådan lidt, nå ja, men atomkraft, det er løsning. Okay, fair nok, så tror du på det. Hvor mange penge har du så sat af til at lave atomkraft i Danmark i dit finanslovsforslag? Nå ja, 0 kroner, mand. 0 fucking kroner. De snakker, om teknologien kommer og redder os. Ja, det er fint, det gør den. Det har den formentlig allerede. Vi har al teknologien til rådighed. Men hvor mange penge har du sat af til at implementere den teknologi ude i virkeligheden? Hvor mange penge har du tænkt dig at sætte af til at opdatere elnettet, så det kan følge med i Danmark? Hvor mange penge har du tænkt dig at sætte af til at omdanne landbruget til et CO2-neutralt landbrug? Nej, ikke en fucking skid, vel? For du snakker, og du snakker, og du snakker, og der sker ikke noget! Og nu siger jeg lige noget. Hvis jeg hører en til snakke om velfærdsløfter eller velfærdsmilliarder, så pøller jeg dem direkte ned i munden med mine menneskepøller, altså. Kæft, jeg er træt af det. Hvad er det, Liberale Alliance siger? Skattelettelser, det er også velfærd. Så er klimapolitik også fucking velfærd, mand.
om vi skal sætte flere penge af til pædagoger. Hvorfor skal vi det? Altså, hvorfor skal vi egentlig det? Helt præcist. Du har alligevel tænkt dig at lade kloden smelte, inden de vokser op. Om det er bare vigtigt, at børnene de har fået en god start på livet, så de ved deres sansers fulde fem, når det går for dem. At vi ikke gjorde en skid dengang. Altså, det er bare vigtigt, at vi har robuste børn, der ligesom kan stå imod den depression, de får, når det går op for dem, at der kommer så meget CO2 ud i atmosfæren, at det er umuligt for os at vende det om igen. Det begynder at minde mere om dyrepolitik jo. Ah, men dyrene skal have det super godt, inden vi plukker dem i hjernen. Jeg er så træt af velfærdspolitik, mand. Vi sætter 67 milliarder kroner af til... Nej, vel, 20 milliarder, for jeg kan ikke få noget at regne, eller... Det er kernevelfærd. Hvad fuck er kernevelfærd? Altså, hvad er det? Altså, hvad er det? Er det noget med et æbleskrov, eller atomenergi, eller hvad? Forklar mig, hvad fanden det er, der går ud på? Det er så vildt, at vi lever i et land, hvor vi går hver især så meget op i, at vi bare kan få en lille smule bedre selv. At du kan bare stige meningsmålingerne på at bare sige velfærdsløfte. Og ingen ved, hvad det er. Vi ved ikke, hvad det er. Velfærdsløfte, velfærdsmilliarder. Ingen aner, hvad det går ud på overhovedet. Vi tror bare alle sammen, at det er nogle penge, der på en eller anden måde lidt tilfalder os. Nå, så ansætter de nok nogen til at klø mig lige der på ryggen. Det kunne være helt perfekt. Der kan jeg ikke selv nå. Prøv at velfærd er bare et ord, de bruger til at bedøve dig med, så du ikke går op i, at vores CO2-udledning stiger. Vi står overfor et klimavalg, og så kræfter man, vi vil gerne have gratis tandlæger. Så alle sådan, nå ja, det kunne også være rart ikke at have hul i biserne, mens tornadoen rammer mig ind i hovedet. Jamen, det er så svært lige at samle sine børn op og leve i skjul for uværet, når man lige har ondt i den ene tand. Det er jo bare velfærdsnarkomaner. Det er jo bare mere, mand. Mere. Skyd nogle offentlige midler i oven på mig, mand. Jamen, det er bare fordi, vi kunne godt tænke os at bruge pengene på at opdatere vores infrastruktur, så vi kan redde planeten, når du har det ret godt i forvejen. Nej, mere. Mere. Jeg skal køre et lille stykke for at komme hen til et state-of-the-art hospital med verdensførende teknologi og behandling. Ryk det tættere på mig. Kom nu, ryk det tættere på mig. Bare fordi vi står lidt over for en krise. Du ved, har du hørt om Sydpolen? Nej, mere. Ansæt nogle flere pædagoger, der kan holde øje med mine børn og opdrage på dem, når jeg ikke selv gider. Socialdemokratiet har seriøst et valgslogan, der hedder velfærd først. Først? Er det det første eller hvad? Det kommer til at stå som det historisk mest idiotiske valgslogan, når man kan se, hvilken kontekst det blev sat frem i. Det er det dummeste overhovedet. Venstre går til valg på grænsebom. Du ved, konditionen af CO2 i atmosfæren stiger bare så meget nu, så vi formentlig er ved det punkt, hvor det ikke er nok, at vi stopper CO2-udledningen øjeblikkeligt, men vi også finder en måde at hive det fucking tilbage ud af atmosfæren igen. Der lige kom en rapport i sidste uge, der sagde, at polerne smelter hurtigere end de mest pessimistiske estimater, man på noget tidspunkt har lavet. Og så går den erfarne leder til valg på grænsebommen. Jeg kan slet ikke, prøv. Vi har ikke brug for en erfaren leder fra fortiden. Vi har brug for en ny leder fra fremtiden. Vi har brug for nogen, der tør gå forrest og faktisk gøre noget. Jeg ved ikke, hvad det er. De skal bare fucking gøre. Bare gør noget. Og jeg tror ikke på, det er de to store partier der. Det tror jeg simpelthen ikke på. De kommer ikke til det. De skal trykke for mange hænder, de skal bage for mange rævekager, de har alt for mange usynlige donationer bag dem til, at de kommer kun til at flytte sig i bitte små skridt ad gangen. Så vil du ikke godt please stemme på et parti, der trækker de to store dinosaurer i en anden retning? Når du skal stemme på onsdag den 5. juni, vil du så ikke godt stemme ungt eller stemme grønt, eller jeg fucking smadrer dig, mand. Kan du have en rigtig god uge og bevare din bare røv? Jeg synes, at ham Schütte der, han smider mange tal af steder nogle gange. Hvor finder han egentlig dem hen? Jamen, han finder dem faktisk normalt i den helt almindelige nyhedsstrøm. Der er så nogle steder, der er bedre til det end andre, og jeg har en tendens til at suge tilbage til Zetland, som tit har nogle ret datatunge artikler. De er vildt gode til at forklare nogle simple ting. Meget af lige det, jeg gør her, bare uden alle de helt useriøse vittigheder. Schütte-ministeriet lever af dine donationer. På tia.dk kan du oprette et donationsabonnement, hvor du giver lige præcis det beløb, du har lyst til. Og så kan vi lave flere interviews på Nørrebro Teater, flere taler, sende Sofie Flygt mere på gaden. Og hvis ikke du gør det, så er du en pig and chose.